Okay, så kører vi. Så kører vi. Så kører vi. Hej du, det er Kong Gene her. Velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Apparition, hvor jeg håber, at jeres stemme, for min, den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det ikke være det? Jeg skal vise jer noget. Jeg skal vise jer noget, men inden vi går i gang med dagens afsnit, så vil jeg bare gerne lige sige tusind tak for alle de likes og kommentarer og views de første par afsnit her, jeg ser, jeg har fået. Det er mega fedt at være tilbage i Ark igen, og jeg er glad for, at I også sætter pris på det. Der er nogle farlige dyr hernede. Nope. Men jeg tror også, at jeg kan være i gang. Lidt tiden på serveren. Det er faktisk et par dage siden, jeg har været herinde. Mathias kan tilsyneladende være i gang. Han har bygget denne her. Sådan en stor fælde af en eller anden art, og så har han fået to stegosaurus, en level 125 og en lille level 17. Han må han tage med. Og jeg ved ikke helt, hvad planen med den her op er. Jeg synes, vi skal tjekke den ud. Hvad ser du der? Det er en stegofælde. Ja, der var du ikke igen, vel? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg i hvert fald ikke. Se, rope ladder. Er det de nye ladders, der man... Eller er det dem, der... Der var også rope ladders før. Der kom nogle nye, vi også skal tjekke ud. Prøv at se den her. Cirk, vi kan den her! Catapult turret. Locked. Jeg vil prøve den. Åh, baby! Hvad? Okay. Jeg tror, han har brugt den til at tæmme dem hernede, måske. Jeg ved det ikke. Så han skudt sten på dem. Lad os lige se, hvordan virker den overhovedet? Se, hvis jeg sidder her... Hvor kommer... den er dum. Hvor kommer sten ud henne? Jeg forstår den ikke. Sten er der. Nej, sten er der. Okay, vi går lige her. Sten er der. Så okay, jeg forstår det nu. Jeg tror, han kan bruge den til at tæmme ting med. Jeg tror også muligvis, man kan tæmme en krab med den. Fordi man kan ikke tæmme krabberne på normal vis. Har jeg læst mig til. Så de skal skydes i hovedet. Ligesom man skulle med de der rock elementals. Det var crazy. Men dudes, jeg har brugt det meste af... Er I okay? Der er sådan rimelig sikkert her i nærheden. Det synes som om de plantede det ved at have vundet over kødderne. Fordi der er ikke så mange kødder i nærheden. Hvad level er du, Humba? Hvad der er, vi skal ikke tæmme dig lige nu. Et får! Hvad level er du? Lidt 76 får. Put taming food and last item to feed. Den skal sikkert have gulerød eller sådan noget. Nej, men lad os lige... Ikke fordi vi... Jeg ved ikke, om vi skal tæmme det. Lad os lige prøve at se. Kan du lige bære? Hvorfor skulle du ikke kunne lige bære? Alle får kan lige bære. Du er et bæret. Du ikke, du hader bær. Ja, undskyld, slap af, jeg prøver at finde ud af det. Så nu lige chiller 2 sekunder. Hvad spiser et får så? Spaghetti? Det er vel noget. Det var ligesom det i Knuttenborg, hvor man fik pastaskruer og sådan noget til at fodre aberne. Er det vi skal? Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg kan heller ikke se umiddelbart, hvad vi skulle bruge dig til, sådan lige her med det samme. Men jeg brugte det meste af formiddagen i dag på at farme nogle ressourcer. Både så vi havde en bunke ressourcer, men også så vi kunne få et par levels. Så lige nu er level... 44, halvvejs mod 45, en tredjedel. Og jeg har en del ressourcer. Håbet er ligesom, at vi kan få et par flere levels mere, mens vi bygger. For i dag, det er det her farmedag. I dag skal vi bygge vores egen lille starterbase. Så jeg har en plan om, at vi gør det. Så kan vi sidde på dig her. Vi gør det deroppe et eller andet sted. For vi vil gerne ligesom holde os i nærheden af hinanden her på det server. I hvert fald her i starten, hvor alt er svært og vi er utroligt dårligt til det. Så jeg tænker mig, at vi gør det heroppe. Jeg ved ikke, hvis der er et plateau højere op her, så kunne vi tage det. Det er der. Så det første, vi skal have gjort, er, at vi skal have bygget, så vi nemt kan komme derop. Fordi lige nu kan vi slet ikke komme derop. Og vi skal have, så vi kan få vores dino derop også. Så vi har jo de her rope ladders og sådan noget, som vi også skal lege lidt med. Fordi det er noget med, at man kan sætte dem som på klippevæggene. Du sidder da godt og grundigt fast der, hva'? Okay. Ja, det må se ud som om, det gør naller, det der. Jeg vil bare lige sige. Du er pænt glad. Okay, og du sidder også fast. Put a better inventory og pet on shoulder to harvest chart. Har jeg ikke mit pet på? Jeg har tæmmet et nyt pet. Hvor er den hen? Det er Gex. Jeg har tæmmet Gex. Han er level... Jeg er lidt tør for navn. Jeg er lidt tør for navn, fordi de dør hele tiden dem her. Eftersom jeg dør, så bliver de jo selvfølgelig også spist. Jeg har tæmmet Gex her. Og den er ret cool. Den var level 76, da jeg tæmmede den. Så den er rimelig fin. God level. Og så var der en af jer, der skrev i kommentarerne, at man kan tænde den ved at gå ind i emotes her. Og så sige light. Så I så tænder den. Han klapper den bare, eller hvad? Han klapper bare, så tænder den. Og prøv at se, hvis vi tænder den. Nu er det svært at se lige her, fordi det ikke er mørkt, så vi kan ikke se, hvor langt den rækker. Men vi kan se ned i højre hjørne, så står der den charge. You are within the effects of a charge radius, protecting you from the nameless. Vi har ikke set nogen nameless endnu. Jeg tror, de er i huler, og måske også op på overfladen. Jeg tror godt, vi kan komme op på overfladen.
på et eller andet tidspunkt, som har. Og jeg tror, de er deroppe, og det er sikkert nogle ret farlige dyr. Så, men hvis vi har Gex her, så kan han hjælpe os. Lyser du? Nu ved jeg ikke, lyser du, eller lyser du ikke noget? Lyser ikke. Se, den har rimelig høj charge. Den er ret god. Jeg er glad for Gex. Gex er en god dreng. Har man glad for. Så jeg farmer de her ressourcer her til formiddag. Og der er en ting, der er gået sådan op for mig. Det er, at træ eller Funko Boot, det er der ikke sådan vildt meget af. Men sten til gengæld, det er der vanvittigt meget af. Det her sten her, det jeg har her, det er bare sten, jeg har farmet lige udenfor vores base. Gå væk. Åh, vi skal ikke hitte et navn også. Ja, jeg der er de her småsten herude. Dem er der selvfølgelig ikke nu, fordi nu har farmet dem. Og det er alt sammen farmet inden for det her lille område her, så jeg ikke engang farmet det hele. Så sten har vi masser af. Så det giver mening, tror jeg, hvis vi bygger vores starterbase i sten. Og det giver også mening i forhold til, så er der færre dyr, der kan spise sig vejen igennem og spise mig, mens jeg sover. Og så er Gex sikker. Missionen lige nu er, at Gex ikke må dø. Gex skal være sikker for evigt. Så jeg tænker, at vi skal bygge lidt i sten. Det er derfor, vi har farmet lidt ressourcer. Og så vidt jeg husker, så kræver sten... Vi har faktisk ikke så meget thatch. Men sten kræver sten selvfølgelig, og thatch og wood. Lad os prøve at se, hvis vi nu lige starter... Ved du hvad, vi skal have nogle rams og sådan noget til at starte med, ikke? Lad os tage noget fungal wood. Like sådan den der, og sådan den der, og sådan den der. Og giv mig lige en til. Og så bygger vi nogle rams. Rams. Lad os se, hvor mange kan vi bygge her? Craft all, er det? Det er nok en god idé. Craft all. Og så skal vi have nogle foundations, de kan være på. Og så skal vi have lavet sådan, så vi i hvert fald lige kan komme op og ned nemt med dine ord. Det må være step nummer uno her. Så vi smider dig derned. Tag noget mere. Fungal wood. Sådan den der. Og så bygger vi nogle foundations. Lad os bygge. Hvor mange kan vi bygge dem? To! Det er ikke nok. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge mere wood formentlig. Ja, mere wood. Jeg har allerede brugt alt min wood. Allerede brugt alt min wood. Jeg skal bruge meget mere wood. Alright, nu. Jeg kan ikke flytte mig. Jeg er for tyk. Jeg er for tyk til, at jeg kan flytte mig. Sådan. Jeg har pumpet lidt flere points i health her. Nu ser jeg, nu pumper ben mere ind her. Og jeg har brugt alle mine... Jeg har brugt de fleste af mine engram points. Så vi har faktisk ikke så mange lige nu. Så lige nu sparer jeg lidt på dem. Men jeg har brugt dem på at lære sådan... De ting, jeg tænker, vi skal bruge til starterbasen. Masse sten. Masse ting, jeg sagde. Men jeg bygger lige de her rams. Og bygger, så vi kan komme op. Og så ses vi lige om lidt. Okay, så vi har fået fornemt besøg af 5 Ravagers. Ikke mindre end 5 Ravagers lige derovre. De har lige et. De der to stikord. Der stod den og hygge sig ind i buret. Jeg tror faktisk, de ville få dem. Fordi den ene var level 100 et eller andet, og jeg tænkte, de gjorde pænt meget naller på dem. Men nej, det blev der altså ikke noget. Ravagersne 1, alle de andre dyr 0, sådan, som det ser ud lige nu. Så jeg ved ikke helt, der er 5, jeg kunne rigtig godt tænke mig at tæmme nogle af dem. For vi kan jo snart lave sadlen, er det ikke level 49, tror jeg, så kan man lave sadlen. Der er 5, de er ikke særlig høj level. Den ene højeste er level 48, det er selvfølgelig den, vi gerne vil tæmme, alfabæstet. Dammit. Jeg ved ikke helt... om vi kan... For de var inde i buret der, og det kunne ikke holde dem fanget. Så det er tydeligvis ikke et Ravager-bur, mos. Kan jeg få dem heropfra? Kan jeg skyde løs på dem herfra, måske? Jeg ved jo godt, de løber bare væk, lige så snart de bliver kede af det. Og bange for alt muligt, men... de er for langt væk her. De er for langt væk til at komme kinkeram. Jeg skal bare ramme en af dem, selvfølgelig. Jeg er også lidt bange for, at de bare løber over, og så æder min... min dino derovre. Jeg har smidt Gex af, fordi Gex, det er meget vigtigt, at Gex ikke dør. Jeg var meget ked af det, hvis Gex døde. Hvor blev de nu af? De er der stadig. De render rundt derovre. Kan jeg komme op? Spørgsmålet er, om jeg kan være et eller andet sted, hvor de ikke vil kunne... Se, hvis vi er her, så de kan jo... Jeg kan komme sådan rimelig langt ud, men stadig... de kan komme rimelig langt ind under her, tænker jeg. Jeg ved ikke, om... jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Okay, så lige nu har jeg samlet min egen bande, så jeg tænker, at vi skal over og vise, hvem der er boss med. Jeg ved ikke, skal vi have... Vi kunne tage... Den her raptor med os. Vi gør det. Vi tager den her raptor med os. Vi har brug for al firepower lige nu. Vi har brug for firepower, hvis vi skal vise, at I har, hvem der er boss. Sådan der. Okay, så I er Alpha Team 1. I er Alpha Team 1, og vi skal over og vise dem der, hvem der er boss nu. Okay? Ja. Ja, rolig, rolig! Du får lov... Stop. Du får masser... Hallo. Se nu der. Se nu der. Jeg skal... Okay, så kører vi. Så kører vi. Så vi skal lige... Du skal bare slappe helt af en gang. Aberrant. Carno ting. Du, det vil jeg bare lige sige. Hvis du udlægger det her for mig, så bliver jeg ked af det. Jeg ved... Fordi jeg har tænkt mig, at vi skal prøve at se, om vi kan dræbe dem alle sammen, undtagen lederen.
Så vi starter med at sætte den på passiv, så de kun gør, hvad jeg siger. Passiv. Og så skal vi finde dem. Så lige slapper helt af en gang her. 2 sekunder. Oh. Okay, så kører vi. Så kører vi. Så kører vi. Hvis vi lige dræber et par stykker af dem. Ja, dem vil vi ikke dræbe. Oh god, Karno død. Karno død. Okay, så dræb den der. Den der. Alle sammen på den der. Alle sammen på... Oh, nej. Oh, nej, det var en dårlig plan der. Dårlig plan der. Dårlig plan der. Dårlig plan der. Ram til Ronny. Ikke dig. Ikke også dig, ram til Ronny. Oh, nej. Okay, 6. Vi kan godt slippe væk. Vi slipper væk nu. Vi skal bare ind i den her, så er vi good. Oh, nej! Okay, det var nok den dårlige... Planen var da meget god. Oh, nej. Okay, så den gode nyhed... Okay, spawn, jeg ikke. Den gode nyhed er, at vi har fået ryddet ud i nogle af de dinoer, som vi ikke skulle bruge alligevel, fordi vi havde så mange af dem. Dårlig nyhed er, at vi har mistet en masse af de gode dinoer, vi havde. Så det er lidt plusser og minuser, vi ser der. Så lige nu skal jeg have mit liv på en eller anden måde. Tænker vi starter med at lukke porten. Nu er det en idé. Guld. Okay, stort problem. Jeg skal have mit liv for det, som det første. Og så er der 3 tilbage nu. Jeg tænker, at 3, det kan jeg måske godt manage med bolager og sådan noget. Jeg troede, det gik bedre, end det gjorde. Jeg synes, det gik da fint. Vi var der flere end dem, og vi havde bedre dinoer end dem. Og så sagde det bare puff. Så døde alle mine dinoer. Det var god plan, kom igen. Virkelig god plan. Vi gør det, dudes. Vi tæmmer 3 Ravagers, hvis du ellers lige kunne slappe helt af en gang her. Rolig. Vi tæmmer 3 Ravagers. Jeg skal nok vise jer, hvordan det lige bagefter. Lige om lidt her, når vi lige har kommet ud af skoven her. Åh, sådan. Okay. En er nede der. Du går ned snart her, tror jeg. Du må gå ned snart. De er helt vildt bange for mig. De lurer rundt. De vil overhovedet ikke lege lige nu. De er rimelig svære at ramme med Boland, faktisk. Jeg har 2 tilbage nu her. Lad os prøve at se. Den er god. Den var ikke god. Okay, men jeg tror godt, vi kan få den. Den løber nemlig ikke langt væk. Den løber bare sådan rundt. Og hvis der er noget, jeg er god til, så er det at ramme med min pil her. Nu skal du ikke løbe hen og spise mig eller sådan noget dumt, vel? Nej. Det gør den ikke. Den vil ikke spise mig. Det her, det er alfaen. Den er nede nu. Easy peasy lemon squeeze. Så du er nede der. Jeg har ikke noget kød. Det er mit største issue lige nu. Jeg har ikke noget kød. Den her gik ned først. Lad os se, hvordan ser det ud med torpor. Ser okay ud. Lad os lige give dig en lille smule her. Lad os se. Sådan den der. Så det der det var faktisk rimelig simpelt. Jeg stod herop, og de prøvede at spise mig ved at stå og hoppe rundt her. Og så bolede jeg dem bare og skød på dem, indtil de blev bange løber. Og når først de bliver bange løber sådan rigtigt, så kommer de altså ikke igen. Så er vi bare good. Så kan vi bare jage dem rundt alt det, vi overhovedet vil. Så nu har vi 3 Ravagers nede. Den ene er level 48, så det er ikke nogen fantastiske Ravagers. Men... det er bedre end 0 Ravagers, tænker jeg. Det må jeg bare sige. Det er bedre end 0 Ravagers. Jeg tænkte, at vi skulle bygge starterbase i dag. Men lige nu vil jeg altså have Ravagers. Lige nu står der Ravagers på menuen, så vi skal have noget kød. Heroppe, der er noget kød. Dejligt kød til Komgin her. Lad os lige prøve at se. Der er 2 Dodo. Dodo basser. Her, 6. Så bruger det kød. Ja, hvis du bare lige hænger ud der. Okay, nu kommer der også jordskælv. Men jordskælvene er jeg ikke så bange for. Dem gør jeg ikke rigtig så meget. Sådan, hallo. Sådan den der. Alright, nu kan jeg ikke huske kød. Er det den her? Det var den der, tror jeg. Hvor blev den anden af? Hop, der var den. Se, vi har... Hvad er det den? Se, der er en dodo mere her. Lad os lige tage den her også. Og så er vi klar til at tæmme. Så har vi vores egen Ravager pack. Easy peasy lemon squeezy. Det var da helt vildt lemt. Det var overhovedet svært at tæmme Ravagers. Ravagers er dumme. Ravagers er mega dumme. Prøv lige den her. Jeg kan aldrig huske, hvad der har været. Jeg tror jo, at det er pickaxen, man bruger til kød. Alright, så jeg tæmmer lige mine 3 Ravagers op. Og så er tanken, vi skal fortsætte med basen, fordi det var det, der var helt planen i dag. Planen var at bygge en starterbase, så vi ligesom havde vores eget sted, vores eget awesome sted. Så det vil vi gerne fortsætte med. Så nu tæmmer vi de 3 Ravagers, og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og hils lige på vores 3 nye Ravagers. Jesus, de ser farlige ud. Jeg har kaldt den ene for Rip. Det var den første tæmme. Så kalder vi den her for Rap, selvfølgelig. Sådan der. Hov, hallo. CK. Rap. Sådan der.
Jeg skriver CK i dem, fordi det er mig, der tæmpede dem, men det er fælles lige nu, og alle kan bare bruge dem. Særligt tænker jeg, eftersom jeg fik dræbt alle Tirks, så det er måske færdig, og kan også lige få lov til at bruge dem her. Rup. Robo. Nej. Sådan er der. Easy peasy. Lad mig sgu easy. De er mega sej. Hvad har du? 1360 liv. Ikke særlig meget melee damage. Skal nok. Det var ikke særlig meget melee damage, du fik der. Ja, du ser glad ud. Er du egentlig ikke... Er du ikke alfa'en lige nu? Hvorfor er du så ikke alfa-agtig? Hvad? Jeg var sød lige at blive alfa-agtig måske. Det kunne være fedt. Og det her, det er så dig, der gerne vil være alfa'en måske. Dem der tager vi lige. Ja, du får... Slap af derovre. Og så har vi Rup herovre, som ikke kan så meget. Hvem er den? Hvem har mest melee damage egentlig? Er det Rip måske? Nej, overhovedet ikke. Det er, okay, så du er alfa'en på alle tænkelige måder. Hvorfor er du ikke alfa-agtig lige nu? Det forstår jeg ikke. Men jeg har farmet en hel del flere ressourcer. Jeg har bygget noget, jeg skal nok vise jer lige om lidt. Men jeg har fået et par levels mere. Så vi er level 50 nu. Og det betyder, at vi kan lave sadlen til Ravageon. Jeg har allerede lært den. Den skal laves... Jeg er lige ved noget. Du kan ikke være med. Det er ikke en fest, du er inviteret til det her år. Gå væk. Nej. Lad os lige prøve at se, hvad den koster at lave. Det kan vi se her. Ravager. Jeg tror ikke, den koster Fiber, Funkwood og en hel del Hide, faktisk. Men ikke noget særligt. Det burde vi sagt være. Jeg tænker, vi skal have en sadel på dem alle sammen, så man bare kan bruge dem. Men den tid... Har du fået en level mere? Hvad sker der? Du er sindssyg. Du er vanvittig. Så strækker den så. Men jeg tænker, vi lige bygger det her færdigt først. Så jeg byggede... Øjeblik. Sådan, undskyld. Jeg er ved at bygge, så der er et fundament nedenunder her. Men jeg tænker mig lidt, at vi bor nede i jorden. Det regner aldrig. Her, det regner aldrig her i Aberration, så der er ikke nogen grund til, at vi bygger et hus som sådan med tag og sådan noget. Det virker bare som overkill og spild af ressourcer. Så i stedet tænker jeg, at vi bygger en base, der sådan ligesom består af platform. Så nu har vi to platform, og det tænker jeg, at det vi skal bruge sådan lige til at starte med, man kan ikke sige fordi, at jeg vil lige bygge to ceilings mere. Det betyder, at vi tager sådan her. Kan vi bygge to ceilings nu? Ceiling. 1, 2. Kunne vi godt? Easy peasy. Det vil næsten ikke gå. Vi skal selvfølgelig gøre det pænere og sådan noget med railings og sådan noget, så vi ikke falder ud over. Men jeg har en idé. Okay, der røg hele min idé der, så der. Men lad os lige prøve at se. Vi skal bare have nogle flere. Skulle lige have lidt for det. Ja, tanken er, at der skal være foundations over det hele hernede. Men lige nu, for ligesom at spare på ressourcerne, så bygger jeg kun lige foundations der, hvor det rent faktisk er nødvendigt. Så hvis vi nu lige bygger 3 foundations, kan vi ikke det? Sådan der måske. Foundation. Det giver også en hel del. Craft 4. Hvad er det? Bare craft du bare 4. Jeg føler mig storsind i dag. Vi crafter 4. Det giver en hel del experience. På det niveau. Prøv at se. En foundation giver. Det ved jeg ikke. 16% experience eller sådan noget. Vi kan se det derovre. Til højre. Kan se hvor meget den stiger. Stiger vanvittigt. Det giver rigtig. Jeg tror det var en rigtig god idé at bygge sten. Det er klart. Det kan du ikke gøre sådan lige med det samme. Men sådan rimelig hurtigt. Vi har ikke. Det er ikke fordi vi er nået særlig langt på serveren nu. Så rimelig hurtigt kan du begynde at bygge sten. Det virker som om, det var et godt valg i hvert fald. Lad os prøve at se. Det er. Kan vi komme en længere frem? Det er. Er ikke sådan den der? Og så bygger vi altid først sæt pillersene. Fordi så kommer den ikke til at stikke op igennem, når vi sætter den her op nu. Her. Hvor så? Vi behøver jo ikke sætte de her pillers her. Så længe foundation er der, så er det fint nok. Du kan godt bygge floors hen over foundations. Men vi gør det alligevel. Hvad? Skal der sætte en til? Hvor høj er der lige her, mand? Sådan den der. Men gør alligevel, fordi det ser pænere ud. Sådan der, stikker den ikke op igennem. Tænk mig, lige nu har vi det her område, som vi kommer til at have en masse plads på. Men vi kan ligesom udvide ved at bygge højere op og bygge lidt ned. Og bygge sådan små platform over det hele til forskellige ting. Og særligt det her område herover er stort. Der skal vi i hvert fald kunne komme ned på en eller anden måde. Prøv så mange sten derovre. We need that stuff. Der er en dodo derop. Når der er dodoer, så ved vi, der er sikkert. Alright, så lige nu har vi de to platform her til min lille starter base ting. Og det er fint. Nu skal vi tænke, at vi laver nogle railings. Er det ikke pænest? Og billigst også. Bortset fra, at vi har mere adgang til sten. Jeg tror, vi bygger... Hvad der? Jeg tror, vi bygger det i sten. Vi bygger det i sten. Skal vi bruge stone wood of that, selvfølgelig. Så, sådan der. Stone wood of that. Okay, sådan der. Nu kunne vi bygge en masse, ikke? Se, hvor mange kan vi bygge? 13. Med den start i hvert fald. Lad os lige smide de her... Tænk derinde i. Dem er der ingen råd, løber rundt på lige nu. Så tager vi dem her. Alright. Jeg kan slet ikke løbe. Jeg er for tyk.
Jeg er for tyk, sådan. Nu sker der noget. Fordi vi lige så godt få de her rating. Ikke fordi jeg er bange for at falde ned sådan. Jeg er ikke imbecil. Det er ikke fordi jeg går og falder over min egen ben heroppe. Det kunne aldrig ske. Jeg har aldrig nogensinde faldet ned for noget, jeg. Men jeg tænker, det ser pænere ud, hvis vi lige sætter lidt railings rundt omkring i hvert fald. Og så skal jeg nok vise jer, hvordan jeg ligesom har tænkt mig, at det skal forme sig, det her. Så det der ser fint ud. Sådan er det. Okay, det er meget godt. Lad os se, vi skal også have nogen her. Vi skal ikke have nogen her, men vi skal have nogen her. Der. Hvad mangler vi nu? Vi mangler mere stone. More stone. We need that stuff. Sådan der. Alright. Jeg skal lige få lavet en bunke. Sådan der. Så det her op bliver vores platform. Vores... Til at starte med vores sådan produktionsplatform, hvor vi kommer til at have en smithy. Muligvis cooking station. Jeg ved det ikke helt nu. Vi er i hvert fald smithy, tænker jeg. Der er ikke, altså, vi er ikke nået super langt endnu. Så mange produktionsstationer har vi ikke. Og så tænker jeg, at vi sætter nogle large. Kan vi bygge nogle af dem egentlig her endnu? Nej, skal vi bruge fiber og wood. Det har vi alle sammen herovre. Prøv så. Jeg skal lige smide jer hen i. Sådan der, og dig også her. Fiber, check, wood, check. Vi skal helt sikkert også bruge thatching. Ja, sådan skal vi ikke bygge. Jeg tænker, vi bygger 4 af dem. Large, hvor mange kan vi bygge nu? 6 dør for mange. Vi bygger 4 af dem her. Like sådan der. Jeg kan stadig ikke flytte mig. Jeg er alt for tyk til det der. Jeg er for tyk til at spille det spil. Det må vi bare kende. Sæt dem dernede ind. Men tanken er, at vi kan stille dem nede på den nederste platform her. Og så kan vi nå dem her oppefra. Lad os prøve at se. Nu prøver vi lige at sætte den første her. Se om det virker. Nej, for det ser fint ud. Kan det ikke? Gør det ikke? Vi sætter dem med K her. Så de står helt lige. Helt lige behørigt. Jeg ved godt, der er nogen af der får stress, når jeg har brug for at sætte alt helt lige. Men ved I hvad? Jeg kan godt lige tænke sig lige. Så nu kommer jeg altså til at stå sådan den her. Sådan den her. Altså, det er som om, der ikke rigtig er noget collision check på lige nu. Det er måske noget, de har fjernet. I don't know. Nu sætter vi i hvert fald de her fire her. Sådan der. Easy peasy lemon squeezy. Og så tanken, at vi kan nå dem heroppe fra. Ja, lige præcis. Kan vi nå dem herfra, og så kan vi arbejde her. Alright. Det ser godt ud. God start, Kumkin. God start. Og vi er tilbage igen. Og første del af starterbasen er færdig, Divs. Lad mig vise jer, hvad vi har. Så man kommer op her, og så har vi ligesom to platformer gør godt med. Herover har jeg lavet sådan en lille hjørne, hvor vi har en refining forge og en lille kasse. Jeg tænker, at kun skal være til metal, sådan så vi bare kan tage metal og smide herover, easy peasy lemon squeezy, fordi så går der ikke glud af mit system herover, fordi jeg har et skab her til til sten og flint, og her har vi til wood og thatch, og her har vi til lidt andre skotter, og her har vi til også lidt andre godt. Ja, der er system i det. Vi har ikke så mange ressourcer nu. Vi har det, vi har. Men vi har lidt her. Og Gek står herovre. Og så kan Gek lyse op ind imellem. Nå, det kan vi lige... Sådan. Hey, Gek lyse. Ah, super Gek. Du har lige været vælt over den egen ben. Og så har vi en preserving bin herovre, som vi skal have lavet lidt spark powder til. Sådan så vi kan have noget kød. Og som ligesom kan holde sig lidt tid. Også hvis vi vil gemme nogle bær. Bare så vi kan have lidt ting, der ligesom kan holde sig. Så vi skal farme lidt ressourcer. Og heroppe har vi to styks mortar and pestles. Jeg har gjort plads til, at vi lige kan sætte tre mere, hvis det skulle være nødvendigt. Men lige nu til har vi to. Og her har vi en smithy, og vi har en cooking pot. Og cooking potten, tænkte jeg, at det kunne være, at måske var nogle opskrifter, vi kunne tjekke ud med de her nye svampe, som er i Aberration. Så det vil jeg gerne tjekke ud. Og så kan vi farve nogle ting også. Vi kan lave nogle dyes, så vi kan farvelægge nogle ting. Fordi hvorfor skal min base have den samme farve som alle andres base? Hvorfor skulle min base ikke være en eller anden fantastisk farve? Det ser lidt voldsomt ud med det her lys nu. Kan vi lige... Har du allerede brugt 93%? Nej, det tror jeg ikke, du har. Fordi jeg levelede op lige før. Den har faktisk rimelig gode stats nu sådan. Charge capacity næsten 800 og emission rate næsten 300. Det er ganske udmærket. Vi skal op og tjekke nogle nameless ud med dig, og så skal du bare skræmme livet af dem. Det bliver mega godt. Men det næste skridt i dag i hvert fald er, at vi skal lave vores Ravager sadler. Så lad os lige prøve at se, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge del fiber faktisk, og del wood faktisk, og mega meget height faktisk. Det er ikke engang til, at vi har det, har vi det? Har vi det? Tror jeg, vi har ikke nok til en. Jeg vil gerne have tre jo. Alright. Jamen så må vi ud og jage. Jeg har kigget lidt på deres stats. Og en ting jeg har bemærket er, at de har faktisk en pæn mængde vægt. Så vi kan lige nu bruge min parasol til at komme ud og samle farme ressourcer og sådan noget. Og det fungerede meget godt. Men prøv at se vægtmæssigt. Den har 629 vægt, og jeg har pumpet den en del. Rap her har
550 vægt, og jeg er ikke rigtig pumpet. Nu så jeg godt nok ikke, hvor meget den lige fik i vægt der. Lad os prøve at se. Du har 590, 613, så du får lidt vægt. Fordi hvis vi nu, vi kunne tage dem alle sammen med ud, når vi farmede, så havde vi masser af vægt. Alright, så i Team Alpha, vi skal ud og dræbe et eller andet, fordi jeg skal bruge hide og en masse. Jeg skal ikke træde på de der svamp. Der er et får der. Ej, kan I lige. Nu skal Nej. Du skal ikke med. Du skal ikke med. Det er kun jer tre. Kom her. Prøv igen. Du er ikke med derop. Nej, du er ikke med. Okay, så I æder den. Det er fint. Hvad er det? Det er fint. Nu har vi en alfa. Nu er du alfa. Du vil helt vildt gerne være med. Okay, hvad er det? Vi giver dig jo et navn, fordi I kommer med en masse fede forslag. Vi giver dig navn, fordi du lige nu er mit bæresamler, så kommer du til at hedde Bertil. Fordi vi har haft en på et tidspunkt før, der hed Bertram. Åh nej, vi skal huske at skrive CK foran. Change name. CK. Bertil. Fordi vi har haft en tidligere, der hed Bertram. Og det går ikke rigtigt, vi har en, den igen. Det kan vi... Ja, følger I efter mig eller hvad? Kan I lige lade være med det? 2 sekunder. Bare 2 sekunder, fordi jeg stiller lige Bertil op igen. Altså det her, det er, hvor jeg har min dinoer. Det skal vi have hegnet ind. Men den her lille, det her lille plateau her, det er meningen, det er der, vi skal have vores dinoer. Så hvis nu vi siger, du er level 12. Du burde være... Ripe for the... hvad er det her? Det er lammekoteletter. Ah, baby. Hvordan er det med alt muligt andet? Okay, vi har mega mange lammekoteletter. Så hvis lige alle tre kommer efter Comkeen her engang. Det bliver så meget nemmere, når jeg lige får sadler på jer. Kommer I herover, så lejede vi lige, at vi dræbte den der. Ikke også? Vi lejede lige, dræbte den der stikker, og vi lejede lige, at Bertil ikke var en del af lejen. Sådan. Og så lejede vi lige, at Bertil bliver stående derop. Sådan. Så er godt ud. Okay. Vi kan hjælpe med den ene pil, jeg har her. Det bliver ikke nødvendigt. Den er død allerede. Og den er et allerede. Kan vi ikke slå fra, så I æder dem? Det kunne være fedt, hvis I ikke ligefrem åd dem hver gang. Harvest settings. Disable victim collection. Der, harvest settings. Disable victim collection. I står stadig og æder hinanden, eller? Harvest settings. Der, disable victim collection. Alright. Så jeg farmer lige lidt flere dyr. Og så tænker jeg, hvad leveler du, homeboy? Level 12, Stego. Vi ses. Du er så færdig. Du ved det ikke endnu. Du er så færdig. Kom her. Flæk den. Get it. Åh, baby, de er mega seje. Hvad siger, æder de den så nu, eller hvad? Hallo, disabled victim collection. Hey. Okay. Kan I lige flække den der for far? Sådan der. Godt lavet. Hallo, disabled victim collection. Hvad sker der? Det forstod I ikke, eller hvad? Jeg tror, det er noget med, når de er på follow, så går der et eller andet galt. Alright. Jeg farmer lige lidt mere, så vi har det, vi skal bruge. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og jeg tror, jeg har alle de ting, vi skal bruge nu. Jeg tror, det lykkedes mig at få alle de ting, vi skal bruge nu. Vi er ved at lave noget kød her. Meat extravaganza. Sådan der. Jeg laver nogle forkoletter. Jeg ved ikke helt, om det kan svare sig. Det er. De stakker, når de er lavet. Og de holder i 10-11 timer eller sådan noget. Hvilket er pænt. Jeg ved ikke helt, om det kan svare sig sådan at gemme på dem. Jeg ved det ikke. Nu laver vi i hvert fald nogen. Jeg har bygget en preserving bin, og nu bruger vi den også. Nu bruger vi preserving bin. Hvad laver du der? Jeg satte dig tydeligt over i hjørnet. Vil du være med, da jeg ville slås? Er det? Der får du også sådan. Okay. Jeg tror, vi kan lave de sadler, vi skal bruge nu. Jeg tror, vi kan lave 3 sadler her. De der. Men jeg kan jo ikke spise de der rare mushrooms her i Aberration. Der er de giftige. Det vil bare lige sige. Hvis du spiser dem, tror det er de samme som i de andre arcs, så nej. Det er det ikke. Det er det overhovedet ikke. Vi kan lave 3 nu. 3 sadler til rib, rap og rup. Og spørgsmålet er, altså Bertil er den dino, vi har haft i længst tid. Den har overlevet virkelig lang tid, du. Det er imponerende godt. Et spørgsmål er, hvor lang tid min pack af Ravagers holder her. Lad os se, kan vi få lavet... men nu laver vi sadler til dem. Forhåbentlig holder de længe. Forhåbentlig bliver det de nye dinoer, vi kommer til at bruge. Og så tænker jeg, at vi skal sådan i gang med at stokke op. Vi har ikke rigtig nogen ressourcer. Vi har meget, meget lidt ressourcer. Og særligt metal har vi meget, meget lidt af. Og vi har ikke rigtig noget metal i nærheden. Så vi skal ud og finde noget metal i næste afsnit. Det må blive det, tror jeg. Så har vi en sadel mere? Er du i gang med at lave en sadel til? Kom, Kim. Ja, vi har 3 sadler nu. Det er mig, der er blind. Er I klar? En sadel. Check. Åh, de ser godt ud. 2 sadler. Check. Kan vi... vi kan smide kostyme på dem. 3 sadler. Okay. Rip. Du er den bolig, er du ikke? Kan du få den der på? Kan du ikke have den her? Åh.
Øv. Jeg vil have den. Nå, det har vi jo. Nu har vi tre sadler til dem. De ser mega godt ud. De ser det simpelt ud, faktisk. Okay, lad os prøve. Lad os prøve at tjekke mod. Jeg vil ride. Jeg vil ride. Jeg vil også. Prøv at se. Åh, den går op højt. Er det, det er noget med, der ikke er fall damage på den. Lad os, okay, lad os prøve at se, hvor meget damage de gør. 41. Ikke imponerende. Sådan der. Ed den. There we go. Okay, hvad leveler du? Vi kunne godt tage os et track på et eller andet tidspunkt, nemlig. 12. Så vi er nødt til lige at tjekke, om der er fall damage på. Og om jeg tager, om jeg hallucinerer, hvis jeg går herind. Det gør vi. Okay, så det står, det sætter den ikke en stopper for. Det var skønt. Ej, undskyld, nu skider jeg bare på dig helt vildt meget. Ej, det er ked af. Ej, det er virkelig ked af. Ej, det er virkelig ked af. vi smider helt andet melee damage på dig. Sådan der. Alright. Fall damage. Er I klar? Vi ser, om vi tager fall damage. 3, 2, 1. Nu! Huh. Ingen fall damage. Ingen fall damage. De er awesome, de her. Og jeg tror også, de kan kravle på ziplines og alt muligt cool stuff. Men dudes, det her, det var det for mig i dag. Hvis I godt kunne lide et afsnit, og godt kunne tænke jer at se mig fortsat i Ark Aberration, så kan I vise det super nemt. Hvis med likes og kommentarer, alt sted lige nedenunder. I ser så farlighed. Tak fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste afsnit.